Hej Sina. Hej. Og velkommen til Northside. Ja, tak. Mange tak. Velkommen til Åbyhøj. Tak. Kan jeg også sige. Hvordan synes du stemningen er her på Northside? Altså nu er jeg lige kommet for 5 minutter siden, men mit indtryk indtil videre er, at folk er helt vildt glade. Der er pakket med mennesker derude, garanteret mange flere, end de overhovedet havde drømt om, at der ville komme. Og det ser ud til at være forløbet fuldstændig, som det skulle indtil nu, så god stemning. Jeg har også fået flere sms'er allerede fra folk, der sagde, at det er så fedt hernede, du skal glæde dig så meget. Og hvordan bliver det at spille her på din hjemmebane i Aarhus? Det bliver... jeg håber at det bliver helt fantastisk. Det er meget underligt, altså, fordi at jeg er vitterligt vokset op 500 meter længere op ad vejen, og der har aldrig været sådan en festival her i Åbyhøj før. Og med de fedeste navne, altså det er jo det er virkelig noget af et line-up, de har fået, ikke? Og for det første at være en del af det er jeg meget stolt over, men at det sovnekæbet er i Åbyhøj, det bliver fedt. Hvad kan gøre koncerten ekstra god? Ja. Det kan, det er der mange ting, der kan. Altså, i aften, vi spiller en time, det er sådan et relativt kort sæt egentlig, så vi har tænkt os at holde energien fuldstændig i top hele vejen igennem. Der er ikke noget sådan, jeg kommer ikke til at stå særlig meget og synge små filosofiske sange med den akustiske guitar, det er derudad. Og det i sig selv, synes jeg, det kan være super fedt at få lov til bare at trykke sådan af. Hvad laver I 10 minutter før I går på scenen? 10 minutter før, der er der som regel sådan lidt stille inde i mit hoved, og jeg prøver sådan at være lidt for mig selv og sådan lige løbe det hele igennem. Måske tænke lidt over, hvad det er for en situation, altså hvad det er for et publikum, og hvad man eventuelt lige skal sige til dem, eller hvis der er nogle ting, der er lidt svære i sættet, det er der nogle ting i dag, som jeg nok lige kommer til at skulle stå og panikke lidt over, inden vi går på. Ellers så, drengene, de er som regel i gang med at åbne en god flaske eller andet, og få sig en rom eller to, for lige at komme i stødet. Det gør jeg ikke. Men så et par minutter før, så står vi jo i en lille cirkel og krammer hinanden og siger, lad os gøre det, lad os give noget loving og så videre. Jeg ved, at musikken der betyder rigtig meget for dig. Hvad for noget musik hører du selv? Det er sjovt nok et utroligt svært spørgsmål for mig at svare på egentlig, fordi at det er ikke sådan, det er faktisk meget sjældent nu, at jeg går ud og køber plader og lytter til dem sådan fra ende til anden. Det er sådan lidt nogle mærkelige ting, jeg ender med at komme til at lytte til i dagligdagen. Altså jeg hører lidt radio, altså P3, hvad der nu foregår på de kanter. Og ellers prøve sådan at få lidt med i, hvad som lige er helt for tiden også. Ja. Så det kan være alt muligt. Altså jeg er stor fan af Radiohead og Coldplay og sådan engelske rockband, så her på det seneste har det sådan nogle Arcade Fire og ja, men også altså nogle af de ting, der spiller her jo. The Streets synes jeg er helt fantastisk. Band of Forces. Dejligt. Hvornår begyndte du at skrive dit eget musik? Det gjorde jeg jo ret tidligt egentlig. Altså, jeg kan huske, at det blandt andet var sådan en som Tracy Chapman, der fik mig i gang med at skrive sange. Hun kom ud med sin første plade, da jeg var 8 år, tror jeg. Og hun var en stor inspiration. Så det er nok sådan omkring det tidspunkt, at jeg sådan er begyndt at tænke lidt over det der med musik, og med at man kunne sige nogle vigtige ting med det. Og så tror jeg måske nok, at jeg har været 10-12 år, før jeg begyndte at sådan for alvor sidde. Men så tænker jeg, at du har lavet utrolig mange tekster og melodier. Hvordan kan du blive ved med at finde på? Jamen altså livet bliver jo ved med at smide ting efter en. Og det forandrer sig jo også lidt alt efter, hvilken alder man har. Hvad det nu. Altså, der kommer jo hele tiden nye ting, som man kommer til at fundere over, og som jeg så får lyst til at skrive om. Men altså, det er da heller ikke altid lige nemt egentlig, vil jeg sige. Altså, det er da ikke altid nemt at finde på noget at skrive om. Men på den anden side, når man så også, altså, efterhånden som jeg føler, at jeg er blevet en bedre sangskriver på en eller anden måde, altså det er nemmere for mig at få en eller anden lille idé, og så lave den til en sang.
hvor jeg tror, at da jeg var yngre, der skulle jeg kæmpe meget mere med det. Der kunne det sagtens tage overvis at få lavet en idé om til en sang, der faktisk var færdig og kunne spilles for folk. Det er sådan lidt nemmere nu at sådan få den. Ja. Hvordan ville det være, hvis der var nogen, der tog musik fra dig, så du ikke kunne skrive sange eller spille musik? Så der slet ikke kunne være musik i dit liv? Det ved jeg ikke. det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, altså i forhold til mange andre musikere, vil jeg måske have en lille smule nemmere ved det, fordi at det, jeg synes, jeg søger igennem musikken og opnår igennem musikken, det tror jeg faktisk også godt, at jeg vil kunne finde på andre måder. Altså ved at, jeg har jo beskæftiget mig lidt med filosofi tidligere hen, og alt sådan noget med at læse om sådan nogle ting og prøve at skrive noget, bare sådan i novelleform eller i bogform. Det tror jeg sådan set også, at jeg vil kunne få meget glæde af. Men jeg vil selvfølgelig savne det der med, altså det der med at stå på en scene og være i nuet på den måde, som man er på en scene. Altså at man er virkelig nødt til at bare at give sig hen til musikken og være til stede. Man kan ikke bare løbe væk og bare sige, okay, høj, jeg kan sgu ikke i aften, men hygge jer. Så man er nødt til at, altså det kan jeg sådan set godt lide, at det er virkelig alt på et bræt. Hvad vil du lave, hvis du ikke skulle lave musik? Hvad for et arbejde vil du have? Jeg tror, jeg vil være lærer. Lærer? Altså, det tænkte jeg over, da jeg sådan var yngre og selv gik på gymnasiet. Der tænkte jeg gad egentlig godt at være gymnasielærer. Jeg gad godt at give en masse unge mennesker sådan nogle aha-oplevelser, som jeg selv synes, jeg fik i den alder der, hvor man sådan virkelig altså, har nogle lærere, hvor man tænker, gud, nej, det ændrer jo alt. Altså, så jeg vil nok stadigvæk skrive en hel masse, men jeg kunne godt tænke mig, så jeg vil nok sådan prøve at kommunikere lidt mere sådan. Ja. Så har jeg et sidste spørgsmål. Hvad skal du lave resten af sommeren? Jeg skal spille festivaler. Men egentlig ikke så forfærdeligt mange. Jeg har en del i Tyskland og en del i Danmark. Og så skal jeg prøve at se, om jeg kan slappe en lille smule af. Måske endda få en ferie. Det er længe siden, jeg har haft sådan en. Så måske en lille tur et eller andet sted. Og så skal jeg... der er faktisk der er egentlig en del arbejde, der skal gøres også i forhold til efteråret og DVD her. Jeg får nok alligevel lidt travlt. Ja, tak for det, jeg var snakke med. Og vi glæder os til koncerten, ja. Også mig.